I oktober 2022's samstrik, der skal vi strikke Halloween-strømper. Og nu vil jeg fortælle dig, hvordan du kan deltage. På lørdag er det den første soktober. Så begynder den her måned, hvor vi alle sammen har mulighed for at være sammen om at strikke strømper i vildskab. Det bliver så fint. Malene fra Strik og Musik og jeg har en samstrik. Den hedder Strik Halloween Strømper. Vi har tænkt os at strikke det her mønster. Det hedder String of Lights, og det er fra den designer, der hedder Sock Witchery. Vi strikker i selvstribende garn, og det her det er et prøve, jeg har lavet for at vise jer, hvad det er. Og den er strikket i det garn, som Lone fra Lonely Sock Lady farvede sidste år til soktober. På lørdag, når det er 1. oktober, så kommer hun med et nyt Halloween-garn. Og det ved vi slet ikke, hvordan det ser ud, men de er spændte, og vi glæder os til at se, hvad Lone har fundet på. Det er ikke et krav, at du strikker hverken det her mønster, eller at du strikker i det her garn. Du skal bare inde på hashtag strik Halloween-strømper, lægge det bud op, du har på, hvad en fin Halloween-strømpe kan være. Og så er du med i konkurrencen. Der er 2 præmier i den her samstrik. Det ene præmie, det er fra A Lonely Sock Lady, fra Lone, og det er nemlig hendes Halloween 2022 garn. Så et fed af det er den ene præmie. Den anden præmie, det er et fed garn fra By Kielerik. Så den 1. november, når vi alle sammen har strikket strømper og lagt dem op på hashtagget strik Halloween strømper, så vil Malene og jeg trække lod om, hvem der har vundet de her præmier, og der bliver selvfølgelig 2 vindere. Hvis du gerne vil strikke den her strømpe sammen med mig og Malene, så er det her mønster, som hedder String of Lights, på tilbud. Der er 30% i anledningen af oktober. Så inde på Ravelry, der finder du designeren Sock Witchery og mønsteret String of Lights, og så får du 30% på det her mønster, hvis du gerne vil strikke det sammen med Malene og jeg. På lørdag, der kommer Lone med sit 2022 garn, så der er det inde på webshoppen af Lonely Sock Lady, hvis du gerne vil strikke i hendes selvstribende Halloween garn. Det er som sagt ikke et krav, nogen af delene, for at deltage i samstrikken. Så er der ikke mere tilbage end at sige rigtig god fornøjelse med at finde mønstre, garn og strømpepinde frem, så vi alle sammen kan komme i gang på lørdag med at strikke Halloween strømper. Rigtig god fornøjelse.